Så det er faktisk tænkt som sådan en matchmaking-event, hvor pengeinstitutterne og fintecherne de skal have lov at mødes, og i princippet også fintecherne skal have lov at møde fintecherne. Det kan jo være med til at skabe nogle nye kontakter og noget netværk. Det kan være med til at få nogle input udefra, se hvad gør andre. Det er jo altid spændende at se nogle andre fintechs. Nye relationer, nye samarbejdsrelationer. Det er interessant at hive en hel dag ud af kalenderen og ikke være bundet af alle de der driftsopgaver, man sidder med til daglig, og så lige prøve at være åben over for nye ting og meget nysgerrig på de ting, der sker her. Jeg tror i og for sig ikke, at der er noget, I ikke kan gøre. Det er et spørgsmål, om jeres mindset er klar til at gøre det. På en måde tabe ind i folks hverdag, deres liv og lave nogle services, der passer. Vi har lavet en løsning her, hvor vi varetager alle de praktiske opgaver. Det er lige omkring kalender og opgavedeling. Alt det, der gør, at vi ikke har tid til at være nærværende. Det er vi lærer, mens vi bevæger os. Så vi har lavet det, der kalder din score, eller din samlede livsscore, som handler lidt omkring, har jeg taget stilling til de rigtige ting i livet, og har jeg styr på de ting, jeg skal have. Men også ude i lokalsamfundet, altså det er jo fantastisk, altså hvis en virksomhed, der kender lokalsamfundet, kan jo låne penge via den her vej, og dem, der kommer med penge, det er ikke nødvendigvis baseret på en kreditvurdering, men fordi de kender familien bag virksomheden i lokalsamfundet, der så kommer og støtter op omkring det. It is world's first smart piggy bank. And we let children know the value of money, their whole financial learning as the part of their growing up. Størstedelen af små virksomheder viser Dansk Iværksætterundersøgelse i 2014 og 2015. Deres største problem er moms og regnskab og bogholderi. Så hvis man bare kan hjælpe dem der, så vil man gøre underværker. Den brugeroplevelse, vi havde brug for med styring af kort, allokering i realtid, indsamling af bilag, administrative processer. Og derfor gik vi i gang med at lave det. Det synes jeg er en rigtig god idé, og hvis ikke BEC skulle gøre det, hvem skulle så gøre det? Jeg tror, vi kan lære, at vi skal være lidt mere innovative, og ikke kun om fredagen, og skabe de rum, der gør, at man rent faktisk kan komme ud og få de gode idéer. Jeg synes, det er en rigtig god idé, at BEC holder sådan nogle arrangementer som det her. Jeg tror, det er vigtigt for BEC ligesom at kunne bruge sin rolle, fordi man kan sige, man har jo et stort netværk, både finansielle aktører og fintechs osv., så ligesom at bruge det og bygge bro og bruge den platform, det synes jeg er rigtig, rigtig spændende. Ja, jeg synes, det er super fedt, at BEC afholder en Ideation-dag som i dag. De var jo også ude i Finanswatch med det og snakkede om også det der med, at de gerne vil samarbejde med fintechs og invitere fintechs indenfor. Og sådan. Det synes jeg er en super god approach at have til det. I stedet for at lukke sig af og prøve at gøre alting selv, så simpelthen åbne op og lave noget åben innovation, få forskellige folk, der har forskellige mindset ind og idéer lidt og lave noget pingpong. Så det synes jeg er super godt.